Hej. Velkommen til vores Hvor skal der ligge skov henne ting. Okay. Så vi har valgt... Den virker ikke. Men der skal være skov i Verninge. Ja, der skal være skov i Verninge. Ja. Vi har et dårligt kort her. Eller det er ikke, man kan ikke se det. Det er et flot kort. Det er også, kan vi ikke bare sige, det er også sendt til dig, Claire? Altså, du kan også kigge Jo, på det vi har der. sendt det til dig, Claire. Ja. Den er så også vendt på omvendt, men det er jo sygt godt. På omvendt. Vi har valgt Verninge, fordi som man kan se herude i legenden, så er der en masse grundvandsdannende områder, eller der er et kæmpe grundvandsdannende område herude. Og der er morænelæ. Ja, det kommer lige om lidt. Ja. Hvad det hedder, vi har noget skov, kan man se. Det er de grønne stykker herude, det er skov, så der er allerede eksisterende skov, og så har vi sådan et lille vand, man kan ikke se det så godt, men det står også herovre. Der er sådan et alment vandværk herovre. Ja. Hvorfor? Det var det, jeg lige har stået og forklaret. Men, så en anden ting, som der også lige blev sagt tidligere, så er der et kæmpe område af moræneler her. Det kan man se heroppe. Den er heroppe, man kan bare ikke se det så godt. Det har dog en lav permeabilitet, så det er det mindste godt. Fordi at så slipper forurening ikke helt så nemt igennem. Men herovre i siden af har vi smeltevandssand, som til gengæld har en ret høj permeabilitet. Så det også kunne sive ned i grundvandsområdet, hvis der bliver sprøjtet. Og så, hvorfor part 2? Man kan virkelig ikke se det særlig godt. Men det gule område der, det er altså et nitralfølsomt indvindingsområde. Og det betyder, at hvis at området er meget følsomt for nitrat, hvilket det er ikke så godt, hvis det kommer i vores drikkevand. Skal der rejse skov? Vi har sådan nogle mørke områder her. Der og der, hvor om der skal rejse skov eller ej. Eller hvor vi foreslår, der skal rejse skov. Det er sådan cirka 115 hektar. Ja. Og det der, vi foreslår, der skal være skov, fordi at der allerede er skov i forvejen, og det er nogle kæmpe marker lige uden for byen. Så det vil beskytte grundvandet fra forurening. Og det vil være skønt for byen, fordi natur er godt. Ja, det var vist det. Okay, tak. Hej hej.